Så bliver det 27. maj. Arbejder videre med hofterne, så det hedder forlandspark, baglandspark, sidelandspark, dolly tacky og fjorde tacky. Prøv lige at vise den, Joel. Forlands, baglands, sidelands, dolly, fjorde. Der er 20 gange til den ene side med samme ben, og så er der 20 gange til den anden side. Og hvis man har lidt slappe hofter, så kan man bare tage 5 til hver side og så skifte. Ses i morgen.